Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en video. Jeg er nok af den video, jeg har været allermest hype for næsten nogensinde overhovedet at lave på hele kanalen. Det er altså Foot Champions Rewards, noget jeg faktisk ikke har lavet overhovedet i FIFA 17, fordi jeg slet ikke spiller Foot Champions personligt. Det siger mig rigtig noget. Jeg er ikke typen, der spiller FIFA så forfærdeligt meget, faktisk. Det lyder lidt mærkeligt, sådan, selvom jeg er FIFA-youtuber, men jeg går ikke så meget op i FIFA, eller i Foot Champions generelt. Jeg ved ikke, det siger mig bare ikke rigtig noget. Hvis jeg skal spille FIFA, så skal det være karriere, sæsoner, squad building challenges, ikke Foot Champions. Det er lidt for seriøst til mig, lidt for tryhard til mig. Men i hvert fald, så er det godt, man har nogle andre venner, der faktisk godt gider at spille Foot Champions, og som faktisk er rigtig gode til det. Det er altså sådan, som I kan se på skærmen her, en af mine rigtig gode venner, som hedder Danny Krøis, der sikkert mange af jer, der kender ham, Ambush Krøis, hvis det er i hvert fald, I vil følge ham og høre mere om, om han deltager til turneringer osv. Hvis I vil høre lidt mere om ham, tjek hans Twitter, der er link til den nede i beskrivelsen i hvert fald. Jeg kan anbefale at gå ind og follow ham i hvert fald. Men han spiller Foot Champions, og jeg har den her account, vi ligesom, man kan sige, deler den sammen mellem hinanden, så jeg får lov til at spille på den f.eks. i hverdagen, hvor jeg kan spille med nogle af de fede hold, der er på, f.eks. som I kan se her. Det får jeg lov til at spille med for eksempel i hverdagene, og så er den eneste regel bare, at han får lov til at spille på den i weekenderne og spille Foot Champions. Og det har jeg fuldstændig fint med, fordi så får jeg lov til at optage rewardsene. Så det er jo rigtig lækkert at slutte, altså nummer 21, den her måned her, som vi kan se. Elite 1 blev det selvfølgelig. 38-2 gik han altså, og blev som sagt nummer 21 på den ugenlige leaderboard. Inden vi går ind og åbner selve pakkerne, vil jeg lige give endnu et kæmpe shoutout. Jeg ved, at jeg har gjort det et par gange før, men der er mange af jer, der sikkert har misset det. Jeg vil give et kæmpe stort shoutout til den her, som I kan se, Tembi. Det er altså et helt nyt, splinternyt dansk sportsmærke, der lige er startet op. De valgte simpelthen at gå ind og kontakte mig og sige, hey Krause, vi synes, du laver nogle fede videoer. Kunne du tænke dig ligesom at, hvad kan man sige, reklamere lidt for os? Og så har det egentlig sådan lidt normalt af sådan meget, hvis der er folk, der spørger om sådan noget, hvis der er sådan, altså nogen, der spørger, om jeg vil reklamere for dem, det er faktisk meget sjældent, at jeg siger ja, medmindre det er noget, jeg føler, der faktisk vil være spændende at lave, f.eks. ligesom den der online soccer manager, som jeg faktisk synes var et sjovt spil. Men også sådan noget som det her for eksempel, som er som sagt et nyt dansk sportsmærke, virkelig, virkelig seriøst. De virker til at have styr på det, kan man sige, og sidst men ikke mindst, så er deres tøj så lækkert. Altså ærligt talt, de har ikke betalt mig for at sige det her eller noget som helst, trust me. Men deres tøj er virkelig fucking lækkert, jeg mener det faktisk 100%. Det er tit, hvor jeg bare har de her trøjer på bare sådan normalt, fordi jeg virkelig godt kan lide at gå i dem. De sætter bare altså nogle gratis t-shirts og lidt shorts osv., som jeg selvfølgelig kunne vise frem til jer. Og det skal altså siges, I kan få 10% rabat, hvis I kunne tænke jer at købe noget af det her. Inde på deres hjemmeside, som der er link til nede i beskrivelsen, kan I altså gå ind og kigge på noget af de her t-shirts her osv. Det er faktisk meget billigt. Og så som sagt med koden KRAUSE10, som der selvfølgelig står også nede i beskrivelsen selvfølgelig, hvis I skulle være helt i tvivl. Der kan I altså gå ind og få 10% rabat på det, I køber derinde. Som sagt, altså jeg vil ikke sidde og fyre en hel masse sellout pis på jer og så videre, men jeg vil egentlig bare nævne det, fordi jeg er faktisk virkelig, virkelig tilfreds med det her. Jeg er faktisk virkelig glad for, at jeg har fået muligheden for at prøve det her tøj, fordi det er faktisk super lækkert. Så det er egentlig bare derfor, at jeg vil sige til jer, hvis I har lyst, jeg kan faktisk virkelig meget anbefale det. Men ja, lad os hoppe ind i pakkerne. Vi kan altså se her, vi kan claime rewardsene. Og okay, jeg ved ikke, hvad det der skal forestille, men med to sølv. Nå, det må være, vent, er det fra weekend, hvad? Hvad var det der før? Var det, okay, var det månedlige rewards måske så? Det kan faktisk godt være. Det kan faktisk godt være, nu jeg lige tænker over det. Det skal jeg altid sige, som sagt, jeg går slet ikke op i Foot Champions. Det kan godt være, at det der bare var månedlige rewards. Det vil i hvert fald give mening, siden at der ikke er blevet spillet så meget månedligt Foot Champions generelt på den her bro. Jeg tror faktisk, det her er en af de første gange, han overhovedet spiller Foot Champions, Danny, på den her bruger her. Så det ville i hvert fald give god mening, hvis det der var månedlig rewards. Men okay, vi får til 150.000 mønter, 400 kupakker, og så får vi altså også, som vi kan se her, ultimativ ugens hold pakke, hvor vi får 11 spillere fra ugens hold. Fuldstændig vanvittigt. Lad os egentlig bare, jamen det der må så være, ja, det må jo så være månedlig rewards, og siden han sluttede Elite 1 en enkelt gang, det må vel så være, jamen så er det jo så det her, man får. Altså, det vil i hvert fald give mening. Monday Rewards, ja. Powell, som den bedste asset, ja. Men nu skal vi altså til der, hvor det bliver rigtig, rigtig sjovt. Lad os tage hul på den første her Jumbo-pakke med sjældne spiller. Lad os åbne Walkout i den første pakke oven i købet. Hold da kæft, det må man nok sige. Lad os se, hvad det bliver. Flagene kommer ned der, og det ligner noget spansk. En spansk CDM. Åh, det er Busquets. Det er fucking Busquets. Nice one, EA.
EA never ever fails to amaze me, som man siger. Nice, vi skal til Walkout, yay! Nå, men okay, fint nok, ellers Rasmus, der er ikke noget specielt over dem, faktisk overhovedet på nogen som helst måde. Vi fik, skal lige se, det var Slimani, Lopez, Aspas, ja, lad os bare gemme lortet i klubben. Og hoppe videre til næste 100k pakke. Endnu en Walkout, måske endnu en Walkout den her, desværre. Fair nok, får 2-4 freeze rate i hvert fald minimum. Det ligner aldrig virkelig, en farm freeze rate, lækkert. Jeg tror ikke, han går for så meget, men det er en rigtig decent forsvarsspiller, vi får. Diego Alves også. Fik vi endnu en... Der var der endnu en stor flare. Er han i duplicate, så... Ja, det var han der. Alexander, som faktisk går for sådan en 6k, sådan noget minimum, mener jeg faktisk. Så det er i hvert fald rigtig, rigtig godt. Eller ikke rigtig godt i forhold til 100k pack, men godt i forhold til... Jeg faktisk ikke forventer at få noget, som helst godt i de her 100k packs. Så ja, lad os se. Ellers, som sagt, Alaverel, lad os bare gemme dem i klubben endnu en gang. Halvvejs igennem de her 100k packs. Lad os tage hul på den næste. Ikke nogen walkout den her omgang, faktisk ikke nogen god pack overhovedet. Au, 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 au. Pedro får vi. Fair nok. Lad os se. Pedro, Luis Gustavo, Florenti. Ja, yeah. Jo. Ikke det vildeste over dem overhovedet. Så lad os bare gemme den. Og Kvicksilla. Resten af spillerne. Sidste 100k pack, inden vi tager hul på den her ugens hold pakke. Lad os se, hvad vi får. Ikke nogen walk-up den her gang. Come on. Damn. Wow. Nogen shit. Vi fik Pedro igen. Pedro 2x3. Are you kidding me? Hold nu kæft, man. Fair nok. Bellerin får vi faktisk, som faktisk går for en lille smule, tror jeg stadigvæk. Marshall. Også en fantastisk spiller, men ham, han er selvfølgelig allerede i klubben i forvejen. Lad os sende dem til transferlisten så, og Kvicksilla de sidste spillere. Så inden jeg lige hurtigt åbner den her ugens holdpakke, vil jeg bare lige kort tage et kig på ugens hold. Bare lige for at se, hvad der egentlig er, fordi det her kom ud i går, ugens hold, det vil sige onsdag. Den her video kommer godt nok ud fredag, men jeg sidder og optager den på en torsdag. Det er ikke det vildeste ugens hold overhovedet, og man burde egentlig nok gemme den til næste uge, men ja, fuck it. Vi kan altså se, ude på bænken er der ikke rigtig noget specielt overhovedet, faktisk ikke nogen gode spillere overhovedet. Consigli. Koulibaly er to i hvert fald decent spiller. Kehl, jeg ved ikke rigtig, om han går for noget, måske. James Rodriguez er i hvert fald rigtig, rigtig god. Kunne være rigtig god pack. Det samme med Costa og foran. Så har vi André Gomes, men han er højre midt, så han går heller ikke for en skid sikkert. Vi har Emre Can dog. 80 plus alle stats. Han kommer i 100% til at gå for noget i hvert fald. Gamero er også decent nok kort. Og så har vi også sådan, jeg tror det er det fjerde inform Thorin eller sådan noget. Virkelig sindssygt spiller åbenbart i virkeligheden. Så ja, faktisk ikke. Det vildeste team of the week, men okay. Til jer, der egentlig lige inden I sådan begynder at spørge noget i kommentarerne, om I kan se holdet. Jeg kan bare lige meget hurtigt vise det frem til jer her. Hvis I ikke har lyst til at se det, kan I bare springe videre til pakken. Det skal I være velkomne til. Der er i hvert fald Torres på bænken, godt nok. Han bliver ikke brugt på holdet, men Torres i den her specielle squad building challenge her. Mertens i rød, Suarez SBC, og så er altså også bare det hold her. Altså rulligt. Vieira, som oven i købet er packed. Vieira er packed. Det er sindssygt at tænke på. Utroligt. Ja, de er sådan nok rød Eriksen, rød Dembélé, rød Ben Yedder og selvfølgelig Team of the Year Ronaldo. Det er fuldstændig sindssygt hold. Hvis der ikke er nogen af jer, der kunne tænke jer at se en lidt større klubtur på et tidspunkt, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan lave en på et tidspunkt i hvert fald. Lad os lige se, om der ellers er sådan nogle spillere, der er gennem det klubben, er sådan røde. Vi kan se en hel masse. Der er også lidt flere her. Ja, så det er i hvert fald en rimelig god klub, det her. Lad os bare sige det sådan, Lukaku i rød også, ikke mindst. Og nu kommer der selvfølgelig også lige lidt flere oveni. Så lad os altså bare hoppe ind i pakken her. Gennemse pakker. Let's go. Please, en walkout. Ja tak, det er en walkout i hvert fald. Så i hvert fald et eller andet okay, må vi vel få. Lad os se, det bliver faktisk en kæmpe stor flare. Og det købet, det er spændt, så vi får altså Diego Costa, mine damer og herrer. Get fucking in. 90 rated walker Diego Costa, den bedste inform, man kan få. Og vi pakker ham, hvor er det fucking vigtigt, det der. Ham kommer jeg i hvert fald 100% til at bruge. En vanvittig god spiller. Sindssyg pack. Og lad os se, om der er andet godt i overhovedet. Lad os tage et kig. Bastost. Det er så den syvfølgelige spiller, man ikke vil have. Men Koulibaly info. Fuldstændig vanvittigt kort. Lad os egentlig bare lige se, om man kan kigge på markedet, hvad han går for. Ja, præcis. Også der. Altså sådan 80k godt og vel rimelig sindssygt. Eto'o
ikke det vildeste over ham. Consigli er også et bare hans normale kort er sindssygt Consigli's kort, men han går selvfølgelig ikke for noget til inform. Det er en målmand, man kan ikke rigtig forvente. Ellers ikke noget sådan specielt i pakken. Men Diego Costa, jeg klager i hvert fald ikke. Det her, det er en vanvittig Team of the Week pack. Det må jeg nok sige. Så, ja, jeg ved ikke om... Jeg ved egentlig ikke helt, hvad Danny har tænkt sig at gøre med spillerne. Vi er sådan lidt lige på den her konto her, men det er måske ham, der kan sige, der har 60% bestemt sig, som mig 40%. Så jeg vil egentlig bare lige høre ham, hvad han har tænkt sig at gøre med de her spillere. Jeg ved i hvert fald, jeg vil sige til ham 100%, jeg skal bruge Diego Costa her. Så den kommer jeg i hvert fald 100% til at lave et hold med. Ellers resten af spillerne må selvfølgelig være op til ham, hvad han vil gøre med det. Jeg tror egentlig bare, det jeg gør, det er, at jeg sender... Jeg tænker, jeg vil sende dem på transferlisten. Skal jeg egentlig bare sende dem til klubben? Det tror jeg faktisk bare, jeg gør. Så ja, decent nok pakker, hvis jeg selv skulle sige det faktisk. Også en walkout, ikke den vildeste walkout, men Costa. Det er jo fuldstændig sindssygt. Wow, ja, det er jeg godt nok hyped over. Hold da kæft, men det må man nok sige. Så ja, det var altså min første Full Challenge Awards på kanalen, og så pakker vi det der. Wow. Man kan så også sige, at chancen for at pakke ham var rimelig stor. Jeg faktisk bliver rimelig skuffet, hvis jeg ikke pakkede. I hvert fald bare, så i hvert fald bare en walkout, lad os sige det sådan. Men stadigvæk, jeg er virkelig, virkelig tilfreds, og der kommer selvfølgelig også til at være de her, Foot Champions Rewards hver uge fremover. Og det hele afhænger af, hvor godt Danny han klarer sig. Han blev 38-2 den her gang. Så alle sammen, lad os vise noget kæmpe love til Danny, for han giver os muligheden for at lave den her video her. Alle sammen, som sagt, der er link til ham nede i beskrivelsen. Gå ind og følg ham på Twitter. Giv ham noget stor support. Sig hej fra mig af også, hvis det lyster, fordi det er virkelig fedt, at han giver mig og alle jer muligheden for at se det her. Så stor respekt til ham. Månedlige rewards kommer selvfølgelig også til at blive vist fremover, når han sådan ligesom begynder at spille mere for Champions. Nu var det sådan lige 3 spilspillere, vi åbnede der gang her, men fair nok. Sådan er det. Udover det, så er der faktisk ikke rigtig andet at sige en tusind tak, fordi I så meget sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den også. Hvis jeg er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Endnu en gang, tusind mange tak, fordi I så meget sammen. Og vi ses!